Dag 7. Vi er i Kunstnerkind Value, og vi har bare brugt dagen for at slappe lidt af og vaske en kæmpe masse bunke tøj efter junglen. Og nu er vi lige på markedet, og det er lidt skræmmende. Det er rigtig klamt. Vi går i fiskeblod, og der er folk, der slår med deres hakker ned i bordene og råber af os. Ja, det er Status BT. Det er der 8, og vi er kommet til Kuching, som er en hyggelig lille by. Eller ikke lille, men stor, men meget hyggelig by, som er meget anderledes end de andre byer, vi har været i. Meget moderne. Ja, vi har lige fået mad på en restaurant, der primært er drevet af 4 12-årige knægte, så det har kørt fortrindeligt. Men i morgen der skal vi se lidt af Kuching, og så tager vi ud i en nationalpark, der hedder Baku, om et par dage. Det var Status BT. Det er dag 9. Vi er i Kuching, og vi er i Orkidépark. Det er meget varmt. Klokken er 20 minutter i 11, og vi har allerede givet op for solen lidt. Vi sætter os i skyggen. Det er så varmt. Vi kan ikke mere. Men vi skal rundt og se det hele, så ja. 5 minutter mere, så er det videre. Det var Status BT. Det er dag 10, og vi er kommet til Baku Nationalpark. Og lige nu der sidder vi ved vandet. Det er så lækkert. Vi har gået i en time, og så er vi kommet til den her virkelig flotte strand. Og vandet er lige lidt til den varme side. Det må godt lige være en grad eller så mindre, men det overlever vi nok. Men det var Status BT.